Brylcreme. Det var bare deres hemmelighed. Det er så manus. Så den her husvideo. Det er fint og flot. Og det er også manus for den her husvideo. Og det er sgu da det samme, det er på samme side. Og det er mig, der har skrevet det, så det er pisseflot. Og alle kan læse det. Jeg vil se Olli her, der er lidt ude af fokus. Og så er der noget galt, fordi Oliver han er altid i fokus. Vi kører. Skinny bitch. Check. Transportabel DJ-anlæg. Check. Vi kører det. 3D-briller. Check. 3D-briller. Skal jeg vise jer nogle af de fede ting, mand? Hvad vi laver i Vejle, når der rigtig er gang i den. Nogle af de fede ting og sådan noget. Hvor jeg hænger ud og sådan noget der. De steder, hvor jeg kommer og får min fame. Claim to fame. Going up the steps. Reaching stars. Getting the for you, man. Ja, vi er så her bag kameraet igen, hvor vi lige holder en lille pause i optagelserne. Kan du forklare os, hvorfor det er, Sebastian? Hvorfor hvad? Hvorfor er det, vi holder sådan en stor... Hvorfor er det, vi holder en pause i optagelserne nu? Det var fordi, at vi undervurderede vintersæsonen og tog afsted uden handsker. Ja, for at sige det kort, så er det fordi Sebastian han og han synes, han har kolde hænder, så vi skal lige forbi at købe nogle handsker for. Her har vi set et eksempel på, at selv stjernerne skal vende for rødt. Det er rigtigt. Man skal følge reglerne i samfundet. Jamen, jeg er da ligeglad. Han skal da sige noget rigtigt. Så er du aldrig glad. Den har jeg aldrig forstået. Jeg har aldrig forstået den joke. Den er bare simpelt. Nej, bare hænge, lad den hænge der. Ja, yes. Bare lad den hænge. Du skal ikke pille... Nej. Jo. Hvorfor? Det skal ligne fisk, jo. Nej, det skal jeg ikke. Det er Toge, der har lavet det. Nej, det er John, der har lavet. Nu er vi lige bestemt. Ja, det er Toge. John Toge. Nu skal være den samme. Ja, det er festen og ballade. Ja, det skal ikke for meget jysk. Jeg glæder mig til at se, hvad de siger, når vi sidder ved her. Jeg tænker bare, at Jeg fortæller sådan rimelig hurtigt. Olli B, du kan da ikke leve af at være komponist og musikguru. Jeg tror lige, han får sang, og så laver et det spark. er bare at stå der og stå stille. Så hold kæft, dit Og der er lyd. i fokus. Og man kan bare ikke se dine øjne med fisk. Nej, det er 3D. Yes. Ja. Jamen, det er vi tager. Og kamera ruller. Er det lyd på? Har du tændt den op på top? Det kan vi tænde den. Ikke nu. Sebastian er lige fejlet. Hvorfor jeg fejlede? Jeg har bag om kameraet kamera. Ja, du er lydmand for helvede, dreng. Kan lige til at få lidt tjek? Jeg kan i hvert fald ikke høre dig. Jamen det her, det er jo bare en fejlslaget optagelse. Så stopper du igen. Så er det godt, du tænder. Kunne ikke lige tænde den? Og kamera ruller. Og værsgo, Oliver. Og så der. Så var vi inde og snakke med social advisor. Han synes ikke, det var sådan en særlig fed idé, det der med at leve af musikguru og komponist og sådan der. Så jeg tror lige, han får sig. Kryds aldrig. Det er så tyk. Jeg har noget meget forbandet fedt om mine fingre. Når din ben får svær at gå på, så tag mit BH på. Skriv det ned, man. Når det er bag. Jeg er så koncentreret om at hoppe på de sten, der jeg kan slet ikke finde på noget. Vi tager det bare. Så er der paper, så er der tape, så er der candy, man. Yeah. Fedt, nu går vi
så hen og sætter den foran. Jeg kan ikke se det ude foran. Nej, det er sgu det er lige meget, ja. Har du guldvind? Det er bare lige, hvordan kan hvor stort skal det være? Hold det bare. Det kan bare holde det. Hvor han der bare. Jo. Men så er det, hvordan synes du selv det går? Det går ikke sådan vitterligt godt. Har du guldvind? Ja. Ja. Det skal virkelig bare se, det ser on-pro ud. Jeg går bare forbi og sætter 9, ikke? Ja, men du skal bare, så sætter du den bare, så siger du bare, den dum. Ja, ja. Okay? Ja. Og værsgo. Så tror jeg nok lige, at der kom greatest hits med Oli B der ind på... Tag lige forhånd. Okay, godt. Okay, Jan? Ja. Skal jeg prøve? Der er lige lyser her. Og værsgo. Så tror jeg nok lige, der kom greatest hits med Oli B der. Hvad så der? Det jeg har fået på, det er, at jeg køber sådan 12 forskellige genbrugsplader. Så jeg mixer dem sammen med noget fed tysk techno og noget protokolie. Så kører jeg bussen. Oli B. Godt, Oliver. Super. Var den ikke der? Det er det. Og det er Crips. Jeg skal lige have humørlampen op. Jeg har sådan en lampe, der skulle hjælpe med humør. Tæt på... Nej. På forskel med pilefedt og godt. Det er pilefedt. Skriv det ned!